dagens to citater, som vi glemmer. Ja, nej, det er faktisk tre nu, men... Man har jo lidt dårlig, man har lidt dårlig samvittighed, men det skal jo ud. Vi er høje, vi er hvide, og vi bestemmer selv. Eller vi er røde, og vi er hvide, og vi er ligeglade. Og det er Rikke, der klukker i baggrunden. Tak for.